Nu skal vi lige herude og så herovre. Jeg har min specielle sko på, fordi jeg kan have sokker på, men hvad? Jeg skynder mig lige herovre. Jeg lige ned og henter en is til os. Til os? Ja, Camilla er her jo. Ja, du går af. Bare hvis på at bomse, jeg er nede i haven selv. Farvel! Ja, det ved jeg godt. Ses om 100 år. Prøv at lukke fedt. Se lige hvor jeg kan. Christian han flyver. Jeg flyver igennem luften med den fede fodbold. Er det bare nice? Nu er det lige tro. Det kan du lige tro der. Ja. Så kommer vi tilbage. Skyder vi. Undskyld. Fødselsdagen. Skid fødselsdagen. Julen. Fødselsdagen. Så skyder jeg lige en lovbrik. Nej, jeg er ikke god. Jeg skal lige lave en god skud. Nej. Jeg har lige gjort noget helt forfærdeligt. Se. Nu fik vi bolden. Jeg er god. Nej. Så. Jeg ved godt, det er en ret kedelig video. Jeg har ikke lige noget tanke med andet end at spille fodbold. I må have det godt. Veller, her er Della.